her over bomben. Let's go, der er fart på den her. De kan stå tiden og rekorden. Hvis... Der er hurtigt ned, hurtigt over. Det kan være hurtigt tid der måske. Forbi kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja. Der er fart på, okay. Det ser godt ud, det her, Melvin. Forbi kolonihaven. Op over Vim. Ja, tak. Ja, de klarer den. Nej. Det er i gang. Ja, første på. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de Vim. Ja, de gør så. Nej. Cyklen er ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja.